Nej. En stjerne fra en broccoli. Så. Hvor skal vi starte? Lave broccoli. Hvad er mandagsmad? Aftensmad. Hvad er det? Der er broccoli og majs og kylling med gul sovs og ærter med ris. Med ris, ja. Der har jeg en lille blå tallerken med lidt brun her. Ja. Så har jeg en ørningtøj. Ved du, hvad det står? Hvad? Det er fra Filippinerne. Det er fra Filippinerne. Jeg vil sige, at komme til at spille lidt med vand eller noget. Så jeg har nu saftevand. Og lige før var jeg til taekwondo. Og så far sagde, at jeg må gerne få en is. Så begyndte jeg at spise. Men skal være meget stille. Sådan her. Smager det godt? Ja. Min mor. Ikke sige noget.